Mavenægte manipulation for left on right. Patienten ligger på maven. Højre akse låses ved at bringe begge ben mod højre. Aksen låses yderligere ved at skubbe bækkenet mod venstre. Højre hånd over hovedet. Hovedet drejes til venstre. Og venstre hånd lægges klar som en armstrækning. Terapeuten tager sin venstre og spiciforme og lægger på venstre sides basis af sacrum. Patienten løfter sig op ved at strække venstre arm. Patienten tager en dyb indånding, og der laves yderligere spænding. Impuls laves ned mod briksen. Kan patienten ikke løfte sin venstre arm, kan terapeuten hjælpe ved at trække venstre skulder op. Patienten tager igen en dyb indånding, og impuls laves ned mod briksen.